rigtig, rigtig god sabbat, og velkommen til Light Channel, til denne dejlige sabbatsmorgen. Velkommen til jer, der er her, og til jer, der kigger med på optagelsen. I dag har vi et budskab foran os, som er et både et fantastisk budskab, men også et alvorligt budskab. Og overskriften på dagens præsentation er evigt liv tilbydes, mens der endnu er tid. Og vi skifter lige til næste billede. Jeg vil starte med en historie om en mand, der hedder Nick Jarvis. Det er et billede fra 1982, hvor han blev arresteret og dømt for en grusom forbrydelse. Han blev dømt for at have myrdet en kvinde på grusomste vis. Han satt på dødsgangen, og hele tiden så bedyrede han sin uskyld, men der var ikke rigtig nogen, der troede ham. Da DNA-profiltesten kom nogle år efter, så han en mulighed til at blive frikendt, fordi han mente, han var uskyldig. Og det gik 5 år fra han søgte om at få denne test udført, til den faktisk blev lavet. Og der skete en fejl i procedurerne i selve DNA-testen, så den kunne ikke bruges. Så det håb, han havde om at blive frikendt, det svandt hen for Nick Jarvis. Og efter ret mange år på dødsgangen og en kamp for at blive frikendt, så brugte han sin ret til at blive henrettet, som man kan, hvis man sidder på dødsgang. Han skrev et brev til myndighederne og sagde, at jeg vil gerne bruge min ret nu til at blive henrettet så hurtigt som muligt, fordi alt mit håb er ude. Er alt håb ude for os? Sidder vi egentlig også på dødsgang? Vi gør måske det. Men jeg tror, der er håb. Vi kan læse i Romerbrevet, kapitel 6, og vers 23. Vi kan lige få det næste billede op. For syndens løn er død, men Guds nådegave er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Så vi er syndige mennesker. Vi lever i en verden, der er syndig. Og vi har alle begået synd. Så i bund og grund, så sidder vi også på dødsgangen. Men så er der heldigvis denne her fantastiske nådegave i Jesus, som er det evige liv. Så selvom vi dør, eller selvom vi lever i synd, så har vi faktisk gennem Guds ord blevet lovet at leve alligevel. Vi går lige videre. Vi skal kigge lidt på, hvordan kom synden til verden. Vi skal ikke gå dybt ind i det. Det er et stort tema. Men vi kan lige læse i Esajas brev, kapitel 14, og versene 12-14. Hvordan synden faktisk kom ned på jorden. Tænk at du faldt fra himlen, du strålende morgenstjerne. Du er slynget til jorden, du som besejrede folkene. Du sagde ved dig selv, jeg vil stige op til himlen, højt over Guds stjerner rejser jeg min trone. Jeg tager sæde på bjergen, hvor guderne samles i det yderste nord. Jeg stiger op over skybankerne, gør mig lige med den højeste. Så her ser vi faktisk meget komprimeret det, der skete i himlen, hvor Lucifer, som var den her strålende engel, den perfekte skabning, han begyndte at tænke med sig selv, at jeg kan jo også være Gud. Jeg vil også gerne være ligesom den højeste. Der kom stolthed op i ham. Og som historien fortæller, så blev der oprør i himlen. Og Lucifer, han fik en tredjedel af englene med sig i dette oprør. Men synden kan ikke eksistere i et perfekt sted som himlen, hvor der kun er kærlighed, hvor der kun er godhed.
og stolthed måtte kastes ud, og Satan blev så kastet ned på jorden. Åbenbaringen kapitel 12, vers 12 siger også: Så fryd jer der himle og I som har bolig i dem. Men ved over jorden og havet, for djævlen er kommet ned til jer med stort raseri, fordi han ved, at hans tid er kort. Så vi ser her altså, at Lucifer, som han hed før, som nu blev kaldt Satan, han blev kastet ud af himlen ned på jorden, og han ved, at hans tid er kort, og han er rasende. Han hader Gud. Han hader Guds folk. Han hader Guds skabninger. Så han vil gøre alt han kan for at lokke os væk ifra Gud. Vi kigger lige på det næste. Og der har vi et citat fra Ellen G. White, bogen der hedder Herren kommer, fra den 25. marts. Hvert eneste menneske må være på vagt. Modstanderen er på spor efter jer. Våg, uafbrudt, så I ikke uden at ane det skal blive fanget i hemmelige skjulte fælder. De sårløse og ubekymrede bør se til, at ikke Herrens dag skal komme over dem som en tyv om natten. Mange vil forlade ydmyghedens sti, kaste Kristi år af sig og gå andre veje. Blændede og forvirrede vil de forlade den smale vej, som fører til Guds sted. Den, der skal sejre, må våge, for Satan søger at vinde Kristi efterfølgere ved hjælp af jordiske forviklinger, vilfarelser og overtro. Det er ikke nok at undgå åbenlyse far og farlige selvmodsigende bevægelser. Vi må holde os tæt ved Kristi side og vandre på selvfornækkelsens og selvopoffrelsens sti. Vi befinder os i fiendens land. Han, som blev kastet ud af himlen, er kommet ned til os og har stor magt. Med et hvert tænkelig påfund og kunstgreb søger han at fange sjæle. Med mindre vi er bestandig på vagt, vil vi falde som et let bytte for hans utallige forførelser. Så vi ser altså her for Ellen G. White, at vi skal altså våge uafbrudt. Det er ikke nok, at vi en gang imellem beder om Guds beskyttelse og giver os hen til Guds påvirkning, men det skal faktisk være en uafbrudt vågen. Fordi Satan har stor magt. Han var en perfekt skabning i himlen, og han har et enormt raseri, som vi lige læste før, og han vil gøre alt han kan. Han kender os, og han ved, hvordan han skal lokke os i de fælder, som vi har så nemt for at gå i. Så vi skal våge, og vi skal ikke undervurdere Satans kraft. Hun skriver videre: Vår tid er kostbar. Vi har kun en kort, ja, en meget kort prøvetid til at berede os for det kommende evige liv. Vi har ingen tid at spille på tilfældige ting. Vi bør vokte os for at læse Guds ord overfladisk. Så her igen. Vi har en kort tid. Vi ved, at livet, vores liv her på jorden, det er relativt kort. Hvis du kigger på evighedsperspektiv, så er vores liv meget hurtigt overstået i virkeligheden. Vi har en utrolig kort tid til at forberede os på at blive retfærdiggjorde, på at blive helliggjorde. Og vi bør fokusere vores sind på de ting, som vil gøre, at vi kommer os nærmere målet. Ikke på tilfældige jordiske ting, men ting, der handler om vores frelse og andre menneskers frelse. Ikke mindst. Hvis hele din interesse samler sig om sandheden og beredelsen, vil du blive helliget med sandheden og skikket for udødeligheden. Alle som bekender sig til sandheden, må gennemgå en grundig beredelse, til vi kan stå daddelfri for Guds trone, uden plet eller rynke eller andet sådant. Gud vil rense dig, hvis du vil underkaste dig renselsesprocessen. Det, der er så fantastisk, det er, vi kan ikke rense os selv. Vi kan ikke retfærdiggøre os selv. Men Gud i sin nåde har givet os en vej
igen om vores synd. Tilrenselse, hvis vi bare ønsker at tage imod dette tilbud. Vi bliver selvfølgelig nødt til at gå sammen med Jesus og arbejde sammen med ham, når han ønsker at komme ind i vores liv. Men det er faktisk en gave. Det er ikke noget selv, vi kan tage på os og sige, men jeg kan rense mig selv, jeg skal nok stramme an, og så skal jeg bare bede lidt om tilgivelse, og så går det nok. Vi kan ikke selv, men vi har faktisk løfter om, at Gud vil gøre det for os gennem det store offer, som Jesus gav på korset. Hvis vi kigger lidt videre, så kan vi læse i Esajas brev, kapitel 53, og vers 5. Men han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet for, at vi kunne få fred. Ved hans sår blev vi helbredt. Han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Frelsesplanen er det mest fantastiske og det bærende element i hele budskabet og i Guds ord. Og det er et budskab, der kan forstås let overfladisk, men det er også et enormt dybt budskab. Her var Jesus, han er Guds søn. Han kom ned til sine egne skabninger. Skaberen blev det skabte. Han nedværdiget sig i fare for at miste det hele. Han gav sig selv for hver og en af os, for at vi skulle få lov til at blive renset og helbredt. Og det er fantastiske dybder, når man begynder at studere yderligere, hvad frelsesplanen er. Vi forstår det nok ikke helt, og måske vil vi forstå det bedre en gang. Men vi har i hvert fald Guds ord på, at dette er nøglen. Dette er nøglen til at vi skal få lov til at få evigt liv og blive renset fra al synd. Hvis vi kigger på næste citat fra Apostlenes Gerninger, kapitel 4, vers 11-12, så står der der, Jesus er den sten, som blev vraget af jer bygmestre, men som er blevet hovedhjørnestenen. Og der er ikke frelse i nogen anden. Ja, der er ikke givet mennesker noget andet navn under himlen, som vi kan blive frelst ved. Så Guds ord er veldig klart. Der findes ingen anden vej til frelse end gennem Jesus. Og der er trosamfundet ude i verden, som ser lidt anderledes på det. Men Guds ord er veldig, veldig klart. Og hvis ikke vi kan holde os til Guds ord, så er det veldig let at komme på avveje. Vi må løfte Guds ord op og stole på, hvad Bibelen siger. Men her siger det klart og tydeligt, det er Jesus, og igennem Jesus, vi kan få frelse. Og hvordan er det med os? Både os som adventister og os generelt i verden i dag. Føler vi, at vi har brug for en frelse? Har vi det egentlig ganske godt? Hvorfor skulle jeg have brug for at blive frelst? Jeg har godt job, jeg har et hus og en bil, og jeg har gode venner, og det kører bare. Er det ikke også lidt holdningen? Lad os lige kigge på det næste billede. Åbenbaringsbogen, kapitel 3, og versene 17-20, som er budskabet til Laodikea, den sidste menighed. Den sidste menighed, Guds sidste menighed. Det siger, siden du siger, jeg er rig, jeg har samlet til huset og mangler intet, og du ikke ved, at hvis nogen er elendig og ynkelig og fattig og blind og nøgen, er det dig. Så råder jeg dig til hos mig at købe guld, der er luttret i ild, for at du kan blive rig, og hvide klæder og iføre dig, for at din nøgenheds skam ikke skal ses, og salve til at salve dine øjne med, for at du kan se. Alle dem, jeg elsker, refser og tukter jer. Vær nidkær og omvend dig. Se, jeg står ved døren og banker på.
Hører nogen mig og åbner døren, så vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham, og ham med mig. Dette budskabet er et alvorligt budskab, men det er også et dybt kærlighedsbudskab. Fordi hvad gør vi, hvis vi har børn, som ikke gør det, de burde gøre? De gør noget, der er forkert, noget, der er farligt, noget, de ved, at de har fået besked på, at de ikke skal gøre, og de bliver ved med at gøre det. Hvorfor siger vi til dem, hey, hvad er det, jeg har sagt til dig? Du skal ikke gøre det der. Du skal gøre sådan her. Vi prøver at opdrage vores børn af kærlighed. Og på samme måde så ønsker Jesus at opdrage os af ren kærlighed, så vi ikke går den forkerte vej. Der er mange troende i dag, som tænker, jamen, jeg tror da på Gud, og jeg går i kirken en gang imellem, og jeg læser også en gang imellem i Bibelen, og det kører, det er fint. Men Jesus siger til sit sidste folk, at vi er elendige og ynkelige og fattige og blinde og nøgne. I overført betydning, selvfølgelig. Og vi må købe guld, der lutter det ild. Guld er et tegn på vores tro. Vi bliver nødt til at få en stærkere tro. Og hvordan bliver vi stærkere i vores tro? Vi bliver kun stærkere i vores tro ved, at vi bliver prøvet i vores tro. Vi har brug for prøvelser i vores liv. Hvis vi ikke har prøvelser i vores liv, i den her tid, vi lever i, så kan det blive svært, når de rigtig store prøvelser kommer. Så vi må, tror jeg, gå til Gud, meget ærbødigt og meget ydmygt, og bed om, kære Gud, giv mig de prøvelser, jeg har brug for i mit liv, så jeg kan blive retfærdig. Så jeg kan blive lutret i ilden. Du har lovet mig, at jeg kan komme til dig og få frelse. Giv mig styrke i troen, så jeg kan blive lutret i ilden. Så jeg kan stå rigtigt med dig, før det er for sent. Og Jesus står uden for døren. Det er også ganske interessant. Han står ikke indenfor. Han står faktisk udenfor. Han står og banker ganske stille og roligt. Han trænger sig ikke på. Men hvis vi åbner døren, så vil han komme ind. Men det nytter ikke noget, at vi åbner døren lidt på klem og siger, ja, vi kigger lige. Vi kigger hinanden lidt i øjnene. Vi kigger hinanden lidt an. Du må godt være derude, eller måske få en lille fod indenfor, men jeg vil gerne også lige være lidt alene. Jeg har det lidt for mig selv, mit liv. Så kan han ikke komme ind og gøre de forandringer i vores liv, som vi har brug for. Det er et helt hjerte, der skal til. Det er det, Jesus ønsker. Han ønsker vores hjerter. Fordi han også af ren kærlighed ved, at hvis vi giver ham vores hjerter, så vil vi få et fantastisk, fredfyldt og godt liv. Ikke uden prøvelser, det skal vi have. Men vi vil gå på den rigtige vej. Og hvad vil det sige at blive omvendt? Hvis vi kigger på, hvad Ellen G. White skriver i Vejen til Kristus, side 29 og 31. Hun siger, omvendelse indbefatter, at man er bedrøvet over synden og vender sig bort fra den. Ikke nok med, at man bare beder om tilgivelse for det, man har gjort, men man er faktisk bedrøvet over sin synd. Så det at angre sin synd, skal vi måske også have hjælp til. Jeg skal have hjælp til det. Vi må bede Gud om, at han må vise os syndens rigtige karakter, så vi kan forstå vores synd. Fordi først da kan vi angre vores synd. Når vi kan forstå vores synd i kontrast til Gud og hans karakter, så vil vi forstå, hvorfor vi bliver nødt til at virkelig angre for at komme os tilbage igen. Det er der, vi ønsker at være. Vi vil ikke afstå fra synden, før vi ser dens syndighed.
Der bliver ingen virkelig forandring i livet, før vi af hjertet vender om på den. Mange forstår ikke omvendelsens sande natur. Mange mennesker er bedrøvet over, at de har syndet. De gør endda en udvåles forandring til det bedre, fordi de frygter for, at deres onde gerninger skal påføre dem lidelse. Men dette er ikke omvendelse i bibelsk betydning. De beklager lidelsen mere end synden. Værd at tænke over. Men når hjertet giver efter for Guds ånds indflydelse, vil samvittigheden blive levende. Og synderen vil forstå noget af Guds lovs rækkevidde og hellighed. Den lov, som er grundvolden for hans regering i himlen og på jorden, det lys, som oplyser hvert menneske, oplyser sjælens innerste kammer og det, som er skjult i mørket åbenbares. Er det ikke fantastisk? Når vi giver efter for Guds ånds indflydelse, når vi åbner hjertedørene og siger, kom ind, kom helt ind. Og der hvor du, Gud, ser, at jeg ikke helt har lyst at slippe dig ind, hjælp mig til at have lyst at slippe dig helt ind. Så kommer forandringen. Så kan vi se, hvorfor vi trænger Gud. Og det her er så vigtigt. Synserkendelse trænger ind i sjælen og hjertet. Synderen får begreb om Guds retfærdighed og føler, hvor forfærdeligt det er i sin egen syndeskyld og urenhed at stå frem for ham, som ransager hjerterne. Gud kender os alligevel. Han ved det hele. Mere end det, vi selv ved om os. Så vi kan lige så godt åbne op. Han indser, hvor kærlig Gud er, hvor skøn hellighed er, og hvilken glæde der er i renhed. Han længes efter at blive renset og opnå samfund med himlen. Så at få en erkendelse af Guds retfærdighed og få en erkendelse af synden er vigtigt. Og der er mange, der tænker, at det er også svært. Men igen, vi kan ikke selv. Det eneste, vi skal, det er åbne op og gå med. Jeg har lige et citat mere fra Ellen G. White. I vejen til Kristus, side 21. I vor egen kraft er det umuligt for os at komme op af den syndens afgrund, som vi er sunket ned i. Vore hjerter er onde, og vi kan ikke forandre dem. Ja, kunne der komme en ren og en uren? Nej, ikke en. Kødets atro er jo fiendskab imod Gud. Så det bøjer sig ikke under Guds lov, og det kan heller ikke gøre det. Så kødets atro, det vil sige vores kødelige tilværelse, vores synd, er fiendskab imod Gud. Og den kan ikke formes efter Guds lov. Og vi ved jo, at Guds lov er jo det er det samme som Guds karakter. I Guds lov så har vi Guds karakter. Dette er, hvem Gud er. Og synd er det helt modsat. Og disse to kan ikke arbejde sammen. Det er sort eller hvidt. Og dette billede illustrerer, synes jeg, meget fint, hvordan det er, hvis vi selv prøver. Vi kan prøve at gå op ad stigen, men vi når ikke så langt selv. Vi skal have hjælp. Men Gud har lovet os i Ezekiel kapitel 36, og versene 26-27. Han har lovet os et nyt hjerte. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer et hjerte af kød. Jeg giver jer min ånd i jeres indre, så I følger mine lover og omhyggeligt holder mine bud. Så her har vi egentlig opskriften. Vi åbner op. Han vil give os et nyt hjerte. Han fjerner stenhjerten. Han fjerner vores manglende samvittighed, vores hårdhed, det som synden har afstedkommet i vores liv. Og giver os et frisk hjerte. Og han giver os også sin ånd i vores indre, så vi derigennem kan følge hans lov og holde hans bud. Uden den ånd og uden den omvendelse, uden den forandring, så kan vi ikke holde hans bud.
Fordi det er en forandring af vores karakter hen imod Guds karakter, som vil gøre det automatisk for os at holde Guds bud. Vi vil ikke have lyst til at gå imod Gud, gå imod renheden, gå imod helligheden og gå imod freden, som Gud giver os. Det er et fantastisk budskab. Ellen G. White i Bible Sanctification side 70. Hun siger, jo mere vi tænker på Kristi karakter, og jo mere af hans frelsende kraft vi erfarer, des klarere skal vi kunne indse vores egen svaghed og ufuldkommenhed. Des mere alvorligt ser vi hen til ham, som den, der er vores styrke og forløser. Vi er så vant til i dag i dagens samfund at kigge på mennesker. Og vi som mennesker, vi kan også mange ting. Vi har dygtiggjort os gennem mange år på veldig mange områder. Men er det i vår egen kraft vi kan nå? Vi må kigge til ham som er vår styrke og forløser. Der er ingen kraft i os selv, så at vi kan rense sjælens tempel fra dets fordærvelse. Men i det vi angrer vores synder mod Gud og søger at opnå forladelse på grund af Kristi fortjeneste, vil han meddele os den tro, som virker ved kærlighed og renser hjertet. Vi bliver helliggjorte ved troen på Kristus og lydighed imod Guds lov, og således skikkede til at leve i forening med hellige engle og de hvidklædte forløste sjæle i herlighedens rige. Han vil gøre det for os. Hvis vi kigger på det næste billede, så har vi en historie i Bibelen om Jesus, der går på vandet. Og Peter, der kommer gående hen mod Jesus. Jesus siger, kom. Jeg vil bære dig. Og Peter går ud. Han synes, det her er jo fantastisk. Se, hvad jeg kan. Kig på mig. Se, hvad jeg kan. Og hvad sker? Han flytter blikket fra Gud, fra Jesus. Og så begynder han at synke. Og dette er et utroligt godt billede på, hvad der sker, hvis vi fjerner vårt fokus på vores frelser og vores styrke. Så falder vi. Men hvis vi så igen retter blikket op på Kristus, og hvad han har gjort for os, så vil han løfte os op igen. Så har vi ikke noget at frygte. Så vi taler om omvendelse, om tilgivelse. Hvordan kan vi være sikre på, at vi har fået tilgivelse, når vi beder om tilgivelse? Jeg har snakket om, at vi skal åbne vores hjerter, så den hellige ånd kan virke i os. Vi må bede om, at vi må forstå syndens karakter og Guds karakter, så vi kan se, hvor vi er, hvor vi står med Gud. Og bede om vejledning til at komme der, hvor vi gerne vil være. Hvis vi kigger på det næste billede her, så kan vi se, at i 1. Johannes brev, kapitel 1 og vers 9, så står der noget meget smukt. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Er det ikke fantastisk? Hvis vi bekender vores synder, og han kender vores synder alligevel, så vi behøver ikke skjule noget for ham. Så er han trofast og retfærdig. Vi kan stole på ham, at han vil tage vores synder og rense os, ikke for noget af vores uretfærdighed. Al vores uretfærdighed vil han tage væk. Det er budskabet. Vi har frelse i Jesus, fordi han tager al verdens synd på sig. Og derigennem kan vi få det evige liv. Ellen G. White siger det også flot i Den store strid, side 434. Når mennesker viser dybtfølt anger over synden, og i tro tilegner sig Kristi blod, som deres soner for, bliver der skrevet benåden ud for deres navne i himmelens bøger. Disse mennesker er blevet delagtige i Kristi retfærdighed. Deres karakter
er i harmoni med Guds lov. Og som følge herav bliver deres synder utslettet, og de selv bliver aktet værdige til evig liv. Herren siger, din misgerning sletter jeg ud. Jeg for min egen skyld kommer ej dine synder i hum. Jeg har glemt dine synder. De eksisterer ikke mere. Vi kigger lige på det næste. Jeg har et citat også her fra, eller et vers fra Galaterbrevet kapitel 2 og vers 20. Der står der, jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Og igen dette her med, at Guds ånd vil tage bolig i os. Det er det, der menes med, at Kristus lever i mig. Og jeg har erfaret i mit liv, hvad det vil sige at have underånder tæt på. Sågar har jeg oplevet en åndeuddrivelse. Og jeg har fysisk været påvirket af ånder, som har forsøgt at trænge sig på mig. Så jeg ved, at der er en åndelig verden. Og jeg ved, at der er en kamp for hvert eneste menneske, hver eneste sjæl. Og hvis jeg ikke tager på mig Guds fulde rustning hver eneste dag, så bliver jeg et mål, et meget let mål for Satans angreb. Så derfor er denne omvendelse så vigtig. Derfor er den daglige omvendelse så essentiel for at vi skal være beskyttet. Verden i dag er fuld af fristelser. Fra medier, fra livet generelt. Der kan være utrolig mange ting, som vi bruger meget tid på, som ikke har med vores frelse at gøre. Selvfølgelig skal vi også fungere i denne verden. Men det er utrolig nemt at blive optaget af denne verden. Vi ved, at Satan er den, der er hersker i verden, og han bruger alle mulige midler. Så vi må altså våge, og vi må have Kristus i os for at være beskyttet. I Hebræerbrevet kapitel 4 og vers 14-16, så læser vi også, at Jesus han går i forbøn for os. Det er fantastisk at vide. Da vi nu har en stor ypperste præst, som er steget op igennem himlene, Jesus, Guds søn, så lad os holde fast ved den bekendelse. For vi har ikke en ypperste præst, der ikke kan have medfølelse med vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting, ligesom vi, og uden synd. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde nåde til hjælp i rette tid. Så Guds ord fortæller os, at vi kan med frimodighed træde frem for hans trone og få barmhjertighed, få tilgivelse og finde nåde til rette tid. Og hvis vi på noget tidspunkt har tvilt på den adventistiske udlægning af endetidsprofetierne, så kan vi bare kigge i medierne i dag. Kig på nyhederne i dag. Hvad er det, vi ser rundt omkring? Vi ser utrolig mange bevægelser, som jeg mener klart og tydeligt peger den retning, at Jesus kommer meget snart igen. Og vi har ingen tid at spille. Vi har brug for en renselse og en omvendelse. Og hvis du ikke har taget en beslutning for at følge Jesus og modtage det her fantastiske budskab om frelse til en verden, der er på vej mod klimakset, vi kan kun være sikre på, at vi står rigtigt, hvis vi har gjort de her ting. At vi følger Guds plan for vores liv. Ikke kun at vi så omvender os og holder det for os selv. Nej, men vi også går ud med budskabet om frelse. Fordi det er et budskab til hele verden. Og vi har en pligt overfor vores andre søsken
vores andre brødre og søstre, vores naboer, vores kolleger, og forkynde de her ting. Tilbage til Nick Jarvis, som vi startede præsentationen med. Lige kig på næste billede. Nick Jarvis, han skrev dette brev til myndighederne om, nu vil jeg gerne bruge min ret til at blive henrettet. Nu har jeg siddet i fængsel på dødsgangen i 23 år. Han sad 23 år på dødsgangen. Han blev mishandlet både fysisk og mentalt, både af medfanger og personale. Han havde en utrolig svær tid. Han havde et håb om at blive frikendt på et tidspunkt, men det svandt. Og han så ingen udvej. Da dette brev kom myndighederne i hende, så blev de ret overrasket. Fordi de tænkte, her har vi haft en mand, som hele tiden har bedyret sin uskyld. Han har kæmpet virkelig hårdt for det. Og nu vil han gerne bare dø alligevel. Så den advokat, der fik det her brev, han satte i gang en undersøgelse på nyt og sagde, vi bliver nødt til at finde ud om den her mand er skyldig. 23 år efter han var dømt. Vi fik sat i gang en ny DNA-test. Svaret kom tilbage. Og han blev frikendt. Han havde ikke begået det her mord. Han var så skyldig i mange andre oversættelser gennem tiderne. Han havde faktisk fået 105 år oven i sin dødsdom. Men på grund af alt det her, så blev han benådet. Han blev sat fri efter 23 år. Du kan blive sat fri fra din synd. Jesus har en frelsesplan for dig. Det eneste, vi skal gøre, det er at tage imod. Og lade ham få lov til at gøre arbejdet i os. Jeg vil gerne afslutte med et sidste vers fra 1. Johannesbrev kapitel 5. Og versene 18-20. Vi ved, at enhver, som er født af Gud, ikke synder, men han, Jesus, som selv blev født af Gud, bevarer ham, og den onde kan ikke røre ham. Vi ved, at vi er af Gud, og at hele verden ligger under for den onde. Men vi ved, at Guds søn er kommet, og at han har givet os forstand, så vi kan kende ham. Ham, som er den sande, og vi er i den sande, i hans søn Jesus Kristus. Han er den sande Gud og det evige liv. Så Gud, han står, Jesus står og banker på din hjertedør i dag. Jeg vil opfordre dig, så lad ham få lov til at komme ind. Åbne dit hjerte helt og fuldt. Ikke kun lidt. Og bed om, at han må hjælp dig til at give slip på de ting, som holder dig bundet til din synd og til denne verden. Han kan gøre det for dig. Og det evige liv er den gave, der venter på dig. Amen.